Oh my god, der står en kæmpe Emil med TNT-hjerte ude for. What? Ved I, hvad der også er lavet TNT, folkens? Det er mit merchandise, altså. Jeg har nemlig en helt TNT-kollektion inde på geekpulse.dk, som I kan tjekke ud lige nu i beskrivelsen. Så hvis du ikke allerede har set det, så gå ind og tjek det ud. Men i den her video, der skal vi altså spille sammen med Emil, hvor vi altså har de samme hjerter. Det betyder, hvis jeg mister hjerter, så mister Emil også, og omvendt. Og det bliver mega, mega fedt. Men husk også, senere i videoen, der kommer dagens jokers op på skærmen, så se endelig videoen til enden for at finde ud af, hvem det bliver. Og ellers, så nyd af videoen. Det her bliver mega fedt. Jadis, kan du se den lavepøl dernede? Ja. Skal jeg hoppe ned i den? Nej, Emil, vi deler liv lige nu. Det skal du ikke gøre. Jeg dør, jamen, hvis du hopper ned. Så skal du også give mig 64 småkager lige nu. Jeg har jo ikke småkager. Jeg har ingenting på mig. Jamen, det var da godt. Nej, Emil, nej, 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 jeg dør. Du stod lige og spækker to ihjel, Emil. Åh, nej, nu slår jeg dig. Åh, gud. Men, hvor er det, vi spawner? Ej, der er en village. Kom, lad os komme afsted. Vi skal den og have lootet noget. Jeg ved ikke, hvor meget vi kan få herfra. Du skal ikke slå mig. Vi mister begge to liv, når du står. Okay. Men, der er jo masser af kartofler og sådan noget her. Måske vi bare skal tage det. Er du ved at sove den? Godmorgen. Godmorgen. Vi skal i hvert fald prøve at klare Minecraft. Eller nå, så langt vi overhovedet kan. Hvor vi har samme liv. Jeg ved ikke, hvordan let det bliver. Du har allerede fået slået ihjel en gang. Det var ikke så godt. Det var mega godt. Nej, det var da overhovedet ikke godt. Men der er faktisk også en iron golem. Den kan vi bruge. Så kan vi få jern eller noget. Oh my god. Okay, Jeg har fået noget lædertøj. Og hvad? Det er faktisk rimelig godt. Se. Og du ser da mega sej. Er du what? Vi kan blive rige nu på emeralder. På emeralder? Ja, der er legit en, der sælger emeralder for høj. Men Emil, vi skal bruge det der til mad jo. Hvis vi skal klare Minecraft. Se. Nej, nej. Nej, du gjorde det. Okay, jamen jeg bytter den bare lige til 6 brød, så. Kan du det? Ja. Men kan det bedre betale sig? 3, 6, 9, 12, 15, 18. Kan det så bedre betale sig at gøre det? Han spiller for 2 weed. Nå, så er der tabt weed på det? Ja. Okay, så det skal jeg ikke gøre. Jeg skal lige til at gå og trade. Ej, det ville have været dumt. Ej, de heste der, den kigger godt nok mærkeligt på dig. Ja. Hvor er den der iron? Den er her. Vi skal lige have slået den ihjel, faktisk. Så kan vi komme videre. Åh, ja, god idé. Du kan ikke overslå den. Emil! Nej, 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 du skal passe på. Åh, god. Jamen, så skal du slå den ihjel nu. Okay, det gør jeg. Pas på. Åh, nej. Jeg tror, du er nødt til. Nej. Bare blive ved med at løbe. Det må ikke vende om på mig. Så er vi lidt på spænden. Jeg prøver. Kom nu. Der, vi fik den. Okay, hvor meget jern var der? Der var 4 stykker jern. Det er nok til et svært til at spikke, men det tænker jeg ikke, vi skal købe. Skal vi ikke få en pickaxe egentlig? Og så, god idé. Så tænker jeg, at vi kan hoppe ned og mine, og så smide klip imellem. Og så når vi vender tilbage, så er vi bare mega rige. Okay Emil, det burde næsten være færdigt nu. Jeg har 51 jern på mig. What? Hvorfor har du minet så meget? Jamen, jeg har da bare gået jern amok. Kan du lide det udtryk? Ikke rigtigt. Nej, det var, jeg fandt også lige på det. Det snakker vi ikke om, så det. Den her cave, den var virkelig OP. Vi skal have craftet noget gear. Ja, altså jeg har craftet et stensværd og en stenpickaxe og en iron pickaxe. Jeg har dog brugt, jeg tror seriøst, jeg har brugt 5 stenpickaxes, men altså. Har du kun minet med stenpickaxes? Ja, og lidt jern, fordi så til sidst, så lavede jeg en jernpickaxe. Nå, okay. Fint nok, jeg har fuld gear og sådan noget nu. Jeg ved ikke, om jeg vil gå af med mine støvler. Med dine støvler? Hvorfor ikke det? Ej, det gør jeg. Ja, hvad hvis du dør? Det er jo ikke godt. Det er rigtigt. Okay, jeg tager crafting til. Nej, nej, Emil, vi tager begge 2 damage. Det er ikke smart, det her. Åh, ja. Ej, det er som at slå mig selv. Hvor er jeg dum, altså. Det er virkelig ikke smart. Jeg tænker, vi skal prøve at finde. Vi skal ned og have noget vand i hvert fald. Og så skal vi finde en lavasø, hvor vi så kan lave en netherportal ved. Hvor jeg kan hoppe i. Du skal ikke hoppe i den. Det vil være rigtig dumt. Så dør vi jo. Igen. Ja. Det gjorde du i starten af videoen. Det var ikke smart. Nej. Og det, jeg tænkte, det er faktisk det vildeste forsvar, det er at linke ens liv sammen med modstanderen. Nå ja. Ej, vi skulle næsten gøre det i et UHC. Kunne du lige forestille dig, hvis vi lavede et UHC igen, og så linkede vi bare alles liv sammen, og så hoppede man bare ned og dræbte sig selv i starten. Og der var. Prøv at se en stor kæft der her. Hvorfor har vi ikke bare minet her? Jeg hugger lige noget mere kul. Okay, jeg tager noget jern så. Okay, jeg hugger en masse jern nu. Yes. Okay, der er masser her faktisk. Jeg har allerede 5 stykker. Jeg har allerede 25 stykker kul. What? Yes, sir. Woohoo! Nice. Åh,
Åh, jeg mistede meget liv. Det kan jeg godt se. Jeg har selv mistet liv. Det er ikke smart. Man kan ikke rigtig se sådan... Eller, der kommer ikke det der lydeffekt, når man tager damage. Det er faktisk det, der er irriterende. Ej, der er zombie. Emil, du skal ikke blive angrebet. Nej, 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 nej. Hold dig væk, zombie. Ej, nej, nej. Sådan der. Åh, det var det første mob, jeg dræbte. Skal vi komme op herfra igen? Jeg tror også, vi har nok jern. Har vi ikke det? Jo, det tror jeg. Har du egentlig lavet en spand, du har vand i? Det var måske en god idé. Eller hvad? Ja. Skal du bruge crafting table? Okay. Ja, ja. Værsgo. Tak. Så. Nice. Perfekt. Så fyld lige noget vand i den, og så er vi klar. Kan hvad du skal vi bruge vand til? Skal jeg drukne mig selv? Ja. Nej, nej, nej. Det vil være en rigtig dum idé. Vent, er der noget gravel? Det skal vi faktisk også bruge. Vi har faktisk glemt at crafte noget virkelig vigtigt. Okay. Vi mangler skjold. Det skal vi bruge. Ellers så dør vi. Jeg ved ikke engang, hvordan man crafter det. Skal jeg crafte det først? Ja, ja, ja. Alright. Sådan der. Der er to skjold. Vi skal bare ned nu, og så skal vi altså lige have fat i noget gravel. Det kan også være, der er noget gravel under vandet her, faktisk. Det er der nogle gange. Ja, der er gravel herover. Okay, what? Det ville være dumt, hvis vi havde gået ned og minet. Så kan vi nemlig lave en flintende steel, hvis vi lige får en flint. Og så er vi klar til at hoppe ind i nether. Uha. Ja, jeg fik flint allerede. Jamen, altså, det går jo derudad. Ja, yeah, vi har næsten ikke brugt noget tid til videre. Det er faktisk nok det hurtigste speedrun. Og det er der uden nogen af de der mods på, der hjælper os. Altså, det her er bare normalt Minecraft. Ja. Der er et får. Hej med dig, Emil. Hvad gør du? Emil! Hvad? Lad mig søg! What? Okay, altså, hvad er chancen lige? Ej. Okay, så ved du, hvordan man laver de her portaler? Med lava og vand? Jamen det. Prøv så. Sådan der. Smager vi den der. Og så smager vi de her to under. Og lægger lava dernede. Så bliver det til obsidian. Så tager vi der. Så den lader om. Der. Ej, nu stopper du det der. Det er jo sindssygt. Og så mangler vi faktisk kun de her to blocks. Og så er vi færdige. Det hvordan ene. Gør du det der? Åh, nej. Oh! Så der er vi what? Færdige. Vi har en helt portal. Hvorfor har de lavet en netherportal uden at have obsidian? Ja, vi brugte obsidian. Men vi lavede det bare med vand og lava. Det var meget smartere. Jeg så har vi aldrig noget. Set det der før. What? Virkelig? Okay. Pas på, der er en grisezombie. Emil, du mistede lige selv liv på det der. Gjorde du ikke? Okay. Ja. Okay. Men... vil det egentlig ikke sige... Prøv lige at se, hvor hurtigt vi healer. Wow. Når vi begge to healer, så får vi vel også liv. Fordi vi deler liv. Og det er faktisk smart. Yeah. Men jeg tænker, at vi skal ud og finde fortress nu. Og så tænker jeg, at vi tager den derfra. Lad os komme afsted. Ja. Yeah. Emil, vi har fundet fortress. What? Yes. Og der er blazeborn allerede. What? Oj, wow, der er guld. Ej, der er guld, ja. Det skal vi faktisk bruge. Nej, det skal vi ikke. Fordi jeg kender faktisk sådan et biome, hvor der spawner ekstra mange endermænd. Og der kan vi bare skaffe vores enderpearls. Jeg har ikke fået en eneste blazeborn. Der er blazes. Vi skal jo have blazerotsene. Vi skal bruge 8 styks. Nå, jeg var faktisk lige ved at hugge spawneren. Ej, nej, det ville være dumt. Det ville faktisk være rigtig dumt. Og jeg har stadig 2 iron pickaxes på mig. Jeg har samlet det andet op. Det var faktisk ikke smart. Så der. Jeg stræbte den. Det hvis der går ild i den ene af os. Har du nogen blazerots? Nej. Vi har været meget uheldige med blazerots. Det er det. Nej. Der, blazerot. Ja, vi fik den første. Ej, Emil, du har taget virkelig meget skade. Det er ikke godt. Vi klarer dem her. Hjælp! Jeg får 2 blazeshots. Jeg blev fanget. Hej. Ui. Kan du få den? Kom nu. Vores liv. Pas nu på. Bare regen. Nu regen vi rigtig hurtigt. Sådan der. Du havde allerede 2. Nice. Okay, vi er allerede på 5 nu. Vi mangler kun 3. Så er vi færdige. Og så skal vi faktisk bare ud og finde nogen. Du kæmper bare op. Jeg står her og læser. Og hvad læser du? Ikke noget. Ikke noget. Okay. Blaze shot? Please? Nej, det var der ikke. Det gik ikke godt. Der var bare ingen blaze shots der. No blazes. Nej. Wait, der er en lavasø. Hvad siger du til, jeg lige bakker ind i den her? Nej. Ah! Vi mister sindssygt meget liv. Du kommer til at være ild meget, meget længe for det der. Det er ikke smart, jo. Nej. Jeg skal nok tage den. Det var den ene. Det var 6 blaze shots, vi er på nu. Vi skal altså ikke tage så meget skade.
Det er ikke smart. Vent, prøv lige at tænke på inden i end. Hvis en af os bliver launchet op i luften af dragen, så dør vi begge to. Så vi skal have hinandens ryg derinde. Ja, det er vi nødt til. Åh, lad os se. Og så rammer den mig. Selvfølgelig gør den det. Du står for, og så den rammer mig. Jeg har 7 blazers nu. Det er 2 styks. Vi burde give os 1 blazer. Gør det ikke det? Jo, det gør vi. Super, vi skal væk herfra. Vi skal væk herfra. Bare den her vej. Okay. Vi skal ud og finde det der blå biome, hvor der spawner mange endermænd. Og så tænker jeg bare, at vi skal skaffe enderpearls nok til at komme ind hos indportalen. Skal vi gøre det? Nej, så skal vi ind til den der drage der. Ja, tror du, vi kan dræbe den? Nej. Emil, du bliver nødt til at tro på det. Okay, så måske. Ellers klarer vi det jo aldrig nogensinde. Nå, er lad os komme afsted. Er det ikke sådan en der er rigtig... Ej, pas på! Hjælp! De skader så meget. Dem skal vi ikke have nogen kampe med overhovedet. Det ville faktisk være rigtig dumt. Lad os bare fortsætte den her vej. Det er fordi, det jeg har nemlig... Det er faktisk udskrivet HC, hvor at mig og Judix, vi hoppede ind i end, og så blev vi slået af en af dem der. Virkelig? Ja. Jeg tror, mig og Lars, vi var mod en af dem, men det gjorde ikke rigtig noget mod os, fordi vi nåede ligesom ud af portalen. Var det jer, der var inde i Nether også? Ja. Men vi blev campet, da vi kom ud af Mr. Spyplane og Festaben. Så stod de der bare med det samme, og så jagtede de mig rundt, indtil det var, at vi fandt S. Jakob, og så slog han mig ihjel. Det var ikke så heldigt. Emil, der er et fortress mere! Yes! Vi fandt et fortress mere! Let's go! Okay, jeg tager den her kiste. Okay, så tager jeg den her over. Der var obsidian! Yes, og der var faktisk guld. Hvor meget obsidian fik du, fordi der er også noget her i? 6 stykker. Der er en, der var 5 stykker. Nej, det var lige min matematik. Ej, hvor godt. Men, kan du droppe mig de der 5 stykker? Jepper. Nice. Okay, så er vi faktisk nok til at komme ud herfra igen, når det er. Så vi skal bare finde det der biome nu. Okay, fordi jeg koncentrerede mig virkelig om, hvorhenne vi var. Nej, det behøver vi ikke nu. Nu kan vi bare lave en ny portal. Lad os bare finde det derfra. Lad os komme afsted. Emil, de sidste ender, man er her. Kom nu. Ja. Jeg får den ene her. Please, der går derovre. Jeg vil gerne have en netterpøl. Kom nu. Det gjorde der. Yes. Hey. Fik du en? Jeg fik ikke en. Hvor mange er du oppe på? Jeg har 7. Jeg har også 7. Okay, så har vi nok. Vi har 14. Har vi det? Ja, det kræver minimum 12 at komme derind. Så... What? Vi skal bare ikke miste for mange, når det er, vi tager igennem. Okay, men prøv at se, hvad jeg har i min hånd. Et diamondsværd? Ved det hvad? Ja, der var 2 diamanter i den ene kiste i Fortress. Ej, hvorfor sagde du ikke noget? Det var fordi, jeg ville have dem for mig selv. Nej. Prøv at se her. Nej, Emil, vi skal... Jeg skynder mig ud herfra. Vi ses. Hej, hej. Nej, men vi mangler vores... nej, det er dit crafting table. Det er fint nok. Hvad er mit crafting table? Wow. Der kom achievement. Hvad var det, vi gjorde der? Hvad har vi gjort? Emil, vi har lige gået 7 kilometer. Ej. Vi er 7.000 flokke væk. Nej. What? Kan du egentlig droppe mig alt dit blazeshirt og alt sådan noget? Nej, du har ikke nogen blazeshirt, du har kun ender pearls, ikke? Sådan her. Vil du se, hvad der også var? Der var sådan en her i. Og sådan en der i. Ej, hvor nice. Ej, jeg fandt faktisk en i jern. Og så var der en gold chest plate. What? Du er blevet mega rig. Ja. Okay, jeg kaster altså lige en af dem her. Så ved vi, hvilken vej vi skal. Vi skal den her vej. Lad os bare komme afsted. Ved du, hvad du er tæt på at runde? Nej, hvad er jeg tæt på at runde? 20.000 subs! Det er rigtigt nok. Emil, du skal ikke slå mig. Vi tager mega meget skade af det. Der er en ged. Hej. Emil? Ja? Jeg tænkte faktisk på, skal vi ikke aftale en ting? Ja. Okay, hvis alle seerne går ned og subscriber, så klarer vi Minecraft i den her video. Det er i orden, yes. Okay. Så alle seerne skal bare gå ned og subscribe lige nu, og så lover vi jer, så klarer vi Minecraft. Jeg skal nok gøre mit bedste. Jeg går lige ned og sætter ild til den skov hernede. Nej. Emil, jeg tror, det er inde i skoven et sted. Så vi skal bare afsted. Der er allerede ild i det. Ja. Nå ja. Der var en lavasø. Det er ikke så heldigt. Lad os komme afsted. Shadis. Hvad så? Du ved jo, jeg har lige været lidt væk, ikke også? Prøv at se, hvad jeg fandt i en kiste. Nej. Ja, jeg gjorde. Jeg fandt sådan en portalkiste. Ej. What? Ej, skal vi lige prøve at kaste en enderpøl ind i? Jeg har ikke kastet den i lang tid. Ej, hvad? Den går tilbage af. Det var ikke engang den vej, vi løb. Men var det ikke? Nej, vi... Ej, den gik i stykker. Er det herovre? Er det her, der? Jeg tror måske, det er herovre så. Hvis den allerede går tilbage nu. What? Skal vi prøve at kaste den her måske? Ja, hvorhen er du? Kom herop. Op på bakken. Jeg kaster den lige her.
Okay, du fortsætter den her vej. Wow. Vi må faktisk ikke miste flere. Så kan det være, vi kan komme ind. Jeg tror, vi er nødt til at tage et sats her. Skal vi prøve min nedad? Og så håbe på, at den er der. Fordi hvis vi mister flere, så er det meget uheldigt. Okay, vi prøver. Ja, lad os komme nedad. Jeg mener bare lige ned. Det ved jeg ikke, om jeg er smart. Nu gør vi det. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hvad det er her? Nej, men inden vi kommer ind til end, og I kan se, om vi faktisk klarer dragen, så skal vi selvfølgelig have dagens joker på skærmen her. Og i dag, der er det Cecilie, der kommer op på skærmen, som har skrevet, hvad sagde den ene væg til den anden? Svarede, vi mødes på hjørnet. Og tusind tak for i kommentar. Hvis du gerne selv var på skærmen i min næste video, skal du så bare skrive joken i kommentarfeltet. Det må gerne være for nettet, det må også gerne være noget, du finder på. Og ellers, så nyd resten af videoen, det her bliver mega, mega fedt. Og jeg minu lige ned. Emil, kom ned, jeg har sat vand. Vi fandt det. Jeg skal så meget finde biblioteket. Biblioteket? Hvad vil du lave? Ej, hvad er der en kiste? Diamanter! Ja! Nu er du ikke næsten af diamanter. Jeg troede, du skulle til at slå spække ihjel der. Det er også tæt på, vil jeg så lige sige. Okay, det er også. Det... Men fandt du diamanter? Jeg fandt diamanter. Jeg tror faktisk lige, jeg laver et diamantsvær. Diamantsvær. Sådan der. Luxus, så har vi begge så diamantsvær, Emil. Det er faktisk meget godt. Emil, der er en kiste. Nej, den har vi lootet. Wow. Kom. Den er vej. Ej, der er blokket af her. Der er ikke engang nogen knap på. Det her! What? Yes! Okay. Jeg fandt det! Prøv at se, hvor godt det var, Emil. Vi tog... Eller vi havde ikke brugt nogen ekstra. Så vi har præcis 12. Det er lige, hvad vi skal bruge for at komme ind. Hvis vi bare havde brugt en mere, så kunne vi ikke komme ind igen. Så! Nej! Vi glemte at sætte spawn point. Åh, nej. Bare skynd dig ind. Vi skal bare have dræbt den drage. Nu. Det kan ikke gå hurtigt nok. Åh, Gud. Ja. Det er ikke så godt, det her. Vi, hvordan skal vi lige smadre det der? Jeg tænker bare, at vi svømmer op med vand eller sådan noget. Åh, ja. Er du god til det uden at dø? Nej. Så kan jeg godt gøre det, hvis det er. Vi har jo jeg bruger den her hen. Okay. Jeg fik en der. Bare husk at stå i vandet, eller sætte en blok foran dig, imens du gør det. Jeg tror, du skal stille dig tættere på, Emil. Nej, du fik den! Hey. Nice! Mm, okay, er vi ikke snart ved at have dem alle sammen? Jeg tror, vi har smået del af dem i hvert fald. Nej. Dragen skubber mig lige ud over. Men jeg overlevede. Det er det værste, når dragen lige kommer og skubber en. Man kan faktisk godt dø på det. Det har jeg været før. Du tager den der. Det er godt. Jeg står tæt på den. Nej, jeg tager lige en selfie med. Emil, nej, du skal fast på. Jeg kan bare se dig stå deroppe. Det er ikke godt. Jeg tager den her. Mangler vi flere? Vi mangler to mere ud over den her, jeg er ved at tage. Ja. Ej, så har vi taget dem alle sammen. Ja, så skal vi bare drifte dragen. Det ved jeg ikke, hvad det bliver. Den skal bare kigge på mig, så dør den af... Det ved jeg faktisk ikke. Er du på vej derop? Det er godt. Perfekt. Ej, den er høj, den her. Ja. Prøv. Hurtigt. Ja, vi er klar nu. Men jeg har faktisk to senge, men jeg ved ikke, om jeg tør bruge dem. Det er måske også sådan lidt farligt, er det ikke det? Jeg vidste ikke, at en enderdrag kunne skyde. Vidste du ikke det? Næh. What? Kan man skyde dem tilbage? Nej, det kan man ikke. Men det skader mega meget. Au! Jeg har 3 liv. Det har du også. Vi har samme liv. Wow. Vi er tæt på at dø hele tiden. Ja. Bare skynd dig at spise. Vi healer ret hurtigt. Det er ret positivt, faktisk. Så nu skal den jo bare dø. Jamen, har vi noget string eller et eller andet? Det har vi faktisk ikke. Jeg har. Har du string? Hvor meget? 5 stykker. Vi kan lave en bue. Nej, vent lidt. Hvor mange pile har du? Nul. Jeg har 3 pile. Det kan ikke betale sig at lave en bue. Jeg tror faktisk godt, jeg kan springe den her seng ved den, når den kommer ned. Så uden at dø selv. Jeg prøver. Nu kommer den! Nej, det gør den ikke. Nu kommer den! Ikke slå den! Ikke slå den! Prøv at se her. Er du klar? Ja. Ja. Sætter den der. Bygger 2 blocks. 3, 2, 1. Og... Der! Se hvor meget skade den tog! Oh, what? Ja, og så gør vi det igen. Der! Ja! Se hvor meget skade den tog! Ja! Det var bare 2 slag! Okay. Så... Vi skal bare dræbe den med sværet, når den kommer ned igen. Fordi vi har ikke nok senge med til at kunne dræbe den på den der måde. Ender på den! Yes! Kom nu. Nej! Nej! Den flyver! Jeg rammer den! Emil! Nej, pas på! Vi er 3 i det her liv! Det er ikke godt! Okay! Det går ikke godt det her. Men jeg tror faktisk, vi skal bruge økse. Skal vi ikke det?
Den skader mere. Emil, den er nede nu. What? Kom nu. Jeg skynder mig ind under den. Kan man ikke gøre det? Jeg er ind under. Pas på, Emil, løb væk. Løb væk. Du, vi healer. Oh my god. Vi er så tæt på at få den. Den har taget sindssygt meget skade. Okay. Nej. Emil, vi er et HP. Nej. Heal. Jeg har ikke mere brød. Jeg har ikke mere overhovedet. Er der ikke mere brød? Ikke mere healing. Okay. Det her er virkelig skidt. Det må ikke ramme os én gang med noget som helst. Vi dør på det. Jeg prøvede det. Jeg blev skudt rigtig højt op i luften. Jeg prøvede på at lave MLG, jeg gjorde. Godt nok mislykkedes det, men altså. Emil, har du noget uld eller en seng eller et eller andet? Jeg har faktisk uld. Okay. Den kommer der! Jeg tænker godt, vi kan dræbe den nu. Måske. Jeg ender på den her. Slå løs! Kom nu! Ja, vi gør det! Kom nu! Yes! Yes! Oh my god! Vi gjorde det, Emil! Se! Vi har uld! Men hvad? Nå, du droppede uld der! Okay, du havde kun 2 stykker, eller hvad? Ja, 4. Nå, okay. Nå, ja, jeg fik faktisk det hele. Så er der XP! Åh, ja. Men hvor er XP'en henne? Der! Ja, nej! Så kom det! Okay, men jeg vil gerne have drageægget. Nips! Hvor? Du kan ikke smadre det, Emil. Nå, du gør det rigtigt. Men nej, det gør du ikke. Nej, det er fordi... Nå jo, jeg skal gøre sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Haps! Nej! Du tog drageægget. No! Okay. Jeg tænker, vi skal hoppe ud af enden nu. Så vi er 100% sikre på, at vi har klaret det. Men jeg vil klare det først. Vi ses, Emil. Hej! Jeg er tilbage ved village nu. Hey, vil du gerne have drageægget? Ja. Så tag det. Ej, så var det... Ej! Det er mit. Det er mit nu. Nej! Okay, nu er det væk. Vi ses, drageæg. Nå, men hvis du nåede den her video, så skal du smide et kæmpe like og subscribe til begge vores kanaler. Der er altså link til min nede i beskrivelsen. Og ellers så tjek min merchandise ud i beskrivelsen. Der er link dernede. Og tjek min Discord server ud. Og så ses vi også i næste video sammen. Hej!